ved du hvad bliver så det næste? Hvad bliver det gammeldans på yoghurtbæger, eller hvad for noget? Det er meget sjovt, du siger det, fordi jeg har bekendt på spritfabrikkerne, og de påtænker at lave en lignende ting, som vi har gjort nu her til den 1. april. Nå, til den hvad?